Bobs tidsmaskine blev ødelagt. Hvad? Hvad står der igen? Lad os se, hvad der ellers står. Aha. Kom nu, din Frederik. Okay, mand. Jeg kommer. Jeg skal finde den der fyr, som jeg læste i avisen. Hvor den der babski? Det ved jeg ikke, mand. Hallo? Hej, min ven. Kom indenfor. Jeg troede, jeg så Bob, men han var væk. Der kød! Velkommen til mit laboratorium. Hvis du går op ad den der sti, så finder du byggestedet. Prøv at bygge et eller andet interessant. Måske en tidsmaskine? Nej. Kom herned, så skal jeg vise dig, hvordan det man gør. Sådan. Du er den bedste tidsmaskine. Du skal på nyhederne. Kom nu. Okay, man. Se nyhederne. Vi går ind i bilen nu, så finder vi Bob. Jeg kommer efter jer, skumneder. Hvad er skumnødder? Må jeg have lov at spørge? noget efter dem. Okay. Venstre, højre, venstre. Nej, det er hulemændene. Hold godt fast! Jeg får hævn! Min kode er våd. Jeg tager bunden. Ja, du tager toppen. Okay. Hvor den er bare så fed. Hej, må jeg godt få det der batteri op i toppen? I vil have den her. Her. Gå til den næste seng. Booyah! Ja, det var ham der! Så, drenge!
Yay!